Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag laver jeg en dag i stallen med mig, fordi jeg skal ud og ride. Så jeg tænker lige bare, at vi skal komme i gang. Som I kan se, så har jeg ikke ridetøj på lige nu, så jeg skal lige få skiftet, og så skal jeg også lige ud i stallen, så vi ses egentlig bare, når jeg har gjort det. Okay, så jeg er kommet ud i stallen, men jeg skal bare lige tage en trillebør og køre noget hø ud på hestenes folde, så det skal jeg endelig lige få gjort. Så ja. Jeg har lige gjort det, så jeg er lige inde i stallen nu, så jeg skal lige finde tingene frem, som jeg skal bruge, før jeg lige henter lilletjørnen. Han var lidt svær at hente, fordi han var ikke lige med på, at han skulle ind. Så han løb lidt væk fra mig. Ikke til at dække ned, det så meget dårligt, men det er fordi, at det er gået meget i stykker. Men vi har købt et nyt til ham, men det var fra Sjælland, så der går noget tid, når det kommer. Vi håber, det kommer i morgen. Og i dag er det fredag. Og jeg har været i skole. Jeg kommer rent faktisk lige rigtig fra skole. Så kommer jeg lige herud. Okay. Så jeg skal lige bare i gang med at sætte ham op, fordi jeg skal ud og ride. Det bliver sådan en af mine første videoer, hvor jeg skal ud og ride nok. Sådan. Men det regner også sådan lidt udenfor, så vi trækker sådan lidt tiden ud, og så hvis det regner alt for meget, så dropper jeg rideturen, fordi jeg gider ikke ride i sådan, hvor det bare står noget i og stinger, eller hvor det bare regner sådan så meget. Men jeg synes, det strider ham lidt, så ja. Og det kan godt være, at jeg gør nogle ting, som I ikke gør, men jeg har sådan meget sådan en plan for, hvad jeg gør. Så ja. Jeg kan lige vise jer nogle strider, jeg bruger. Han har lige fået lige den her, det der ligger sådan lidt om munden. Men først bruger jeg egentlig bare den her plastikstril. Jeg bruger den ikke på hans ben. Så kan jeg også lige snakke lidt om, hvordan det går med os to, mig og Connie. Han er begyndt at drille mig sådan lidt, når jeg rider ham. Så når jeg kommer i travet den her vej, fordi jeg rider på en mark, så gør han lige sådan her. Det er rigtig træls, men det er på det meste, når jeg laver nedsidning på ham. Jeg skal jo snart til stævne på ham. Jeg glæder mig rigtig meget. Det er Kongsved Rideklub. Det er den fredag. Jeg tror, det er den 12. Men der skal jeg være en stævne. Jeg skal starte LD1 uden hjælp, også fordi jeg har lagt en stævne sådan i mega lang tid på ham. Og der er så mega tyk. Det kan godt være, at man kan se det. Men nu tager jeg den her, og den bruger jeg heller ikke på hans ben. Og ponyen er snart fødselsdag! Jeg skal nok lave en video med, at han har fødselsdag. Det bliver sådan en tillykke med fødselsdagen, pony. Han har den 12. maj. Da der går nok også sådan lidt tid, jeg ved ikke lige. Men til stævnet, der skal jeg selvfølgelig ride imod min veninde.
fint nok. Det er sådan lidt øv for hende, fordi hun ved ikke, hvem hun skal ride, fordi hun skal ride redskole. Og jeg ved jo godt, hvem jeg skal ride. Jeg skal ride ham her jo. Og jeg ved også godt, at det bliver nemmere for mig, fordi jeg kan træne på ham her hver dag. Og det kan hun ikke, fordi hun ved jo heller ikke, hvem hun skal ride. Hvor er den her? Den bruger jeg også på hans ben. Så det bliver sådan lidt træls for hende. Og så en af mine andre venner, hun skal også ride stævne. Hun ved heller ikke, hvad hun skal ride, men hun skal... Eller altså, hun ved godt, hvad for en klasse hun skal ride. Hun ved bare ikke, hvad for en hest hun skal ride. Så det er sådan lidt træls for dem. Fordi jeg kan jo sagtens træne på ham her og gøre tingene klar, de ting, han skal have på. Det kan godt være, at jeg laver sådan en video på søndag, i dag er det fredag jo, hvor jeg pusser hans udstyr, fordi det skal jo også gøres, så han er fin. Det er et dressurstævne jo. Jeg glæder mig rigtig meget. Især fordi jeg har ham med, så bruger jeg den her til hans ansigt. Han er bare rigtig sød. Han er meget hurtig på kontrollen. Der er han en meget frisk pony. Så det er selvfølgelig også lidt træls, men jeg hellere han er frisk, end han er doven. Så bruger jeg den her til at tage sig først. Det er lige noget skidt. Godt. Så børster jeg lige hans hår, det gør jeg med den her. Jeg begynder rent faktisk at lave rigtig mange videoer. Det plejer jeg ikke at gøre, fordi jeg plejer ikke at kunne gøre det med min telefon. Fordi den plejer jeg bare at stoppe, fordi jeg har for mange fotos. Så derfor plejer jeg ikke at kunne. Det er ret vildt, at den filmer lige nu, men... Men altså, ham her, han er 9 år, så det betyder, han er 1 år eller yngre end mig. Jeg skal lige rense hans hår nu. Er du lidt sur? Gider du ikke være kameraets hest? Jeg tror ikke, han gider være en del af det her. Jamen ja. Lille boy. Det kan godt være lidt svært at høre mig lige nu, fordi jeg vender med ryggen til jer. Så. Ej, jeg stopper lige med at snakke. Han er en Wills Mountain Pony. Han er 1,12, så han vokser heller ikke mere. Så den. Han er rigtig cute, især hans øer, fordi de er så små. Hold op. Men jeg kan desværre så ikke filme til stævnet. Fordi når jeg sadler op, så går det sådan ret hurtigt, så det vil være sådan lidt kedeligt at kigge på mig, der sadler sindssygt hurtigt op. Det kan godt være, at jeg tager en video ind af, hvordan det gik. Så skal jeg have klokker på. Fordi jeg begynder at ride med klokker hele tiden. Fordi han har fået et sår. Og vi tror det er fordi, at han træder sig til sadlen. Nu sidder den. Vi tror det er fordi, han træder sig til sadlen. Så derfor har han lige klokker på. Fordi vi har fundet ud af, når han ikke har klokker på, så træder han ikke på sig selv. Fordi han er begyndt at bløde lidt hernede, når jeg har været ude at ride. Men det er fordi, han træder på sig selv. Tror vi. Så fordi det havde han i hvert fald ikke
en dag, hvor jeg... Han havde det i hvert fald ikke den dag, hvor jeg skulle ud og ride, der havde han det ikke. Men så, da jeg så lige var tilbage efter at have reddet, så blød han. Det er ikke sådan mega vildt, men ja. Så jeg skal lige at finde det underlag, jeg skal have på ind i vores sadelrum. Så det her, det er mit skab. Så jeg har mine ting. Så har jeg alle mine underlag. Ej, det er ikke fordi, jeg har sådan mega mange. Men jeg tænker, at vi finder det, jeg ikke bruger så meget. Fordi det regner i dag. Så ja. Okay, så jeg tænker nok, vi går med det her. Fordi det bruger jeg ikke super meget. Eller det bruger jeg ikke super meget. Så derfor går vi med den her. Så først tager jeg lige den på, og så tager jeg sadlen på. Fordi det er bare lidt nemmere, når de ikke er sammen. Det er sådan lidt. Han brutter bare lige. Og Bonnie, nogle gange... Så er du lidt mærkelig. Jeg gør lige sådan her, for så kan jeg lige gønne hende. Hvad siger du så, Pony? Ej, nu stinker det bare, Pony. Og jeg rider i en børnesadel, fordi det er ret svært at finde en sadel, der passer til ham. Han er så lille. Lille, du er så lille. Ej, okay. Åh, mobber jeg dig, Pony. Mobber jeg dig virkelig. Nå. Hørte du noget? Og jeg må heller ikke tage ud at ride, før... Ditte, hun er kommet hjem efter at have hentet søs. Det er min lille søster. Og Ditte, det er min fars kæreste. Fordi mine forældre, de er skilt. Ikke tager jeg den her larm. Bare lige mig, der spinder en jord. Er det hårdt, Bonnie? Som I kan se, så kører jeg sådan meget blå. Han har også blå grin på. Og blåt dæk. Og jeg har blå røde bukser på. Og nu skal jeg egentlig bare ind og skifte. Eller jeg har ikke blå røde bukser på. Og jeg skal lige ind og skifte til mine røde støvler. Vi skal også lige have hjelm på. Så jeg har dem bare lige i mit skab. Ej, nu træt jeg på jorden med bare stokker. Så kommer de her skab. Ind med dem. Jeg skal også lige have leggings på. Det er dem her. Ej, det er da ikke så godt lige så andet. Det er bedre, hvis jeg tænder lyset. Det hjælper ikke super meget. Ej, det er lidt svært, det her. Hvor ligger sådan her. Det er nok lidt nemmere. Nu vælter jeg sådan lidt. Sådan der så. Nu har jeg fået det på den ene. Mangler jeg den anden. På den her. Og det er lige meget. Jeg har ikke ridesokker på. Fordi mine ridesokker, dem er der hul i. Så. Der rider jeg med almindelige lange sokker. Så lange er de altså heller ikke.
kort. Sådan der. Ja. Nu skal jeg lige have min rødhjelm på. Så. Det er lige sådan en her, så den ikke bliver for ødelagt. Jeg har et stort hoved med hjelm på. Forkert hansk. Rigtig hansk. Rigtig hansk. Det er fordi, jeg har to par handsker der i. Sådan der. Så skal vi lige have hans hovedtøj. Nu lukker vi lige lyset, for nu skal vi ikke herinde mere. Sådan der. Vi skal lige se, om hun er kommet tilbage. Ligesom jeg godt tage og ride. Ikke også, Basse? Så jeg går lige udenfor, fordi jeg er inde til stallen. Så jeg går lige ud her. Nej, hun er ikke kommet hjem. Jeg tror næsten lige, hun er kørt. Så ved jeg ikke, hvad jeg laver. Jeg kan lige fjerne noget af ponys hale. Sådan der. Okay, det finder jeg lige ud af. Okay, så jeg spiser lige et æble. Jeg kan prøve lige bare lige få resten af det. Jeg ikke så kan have mere. Men for den her video ikke bliver alt for lang at se, så gør jeg sådan der, eller hvad man gør. Og så når jeg har gjort det, så rider jeg. Fordi det tager alt for lang tid, det her. Okay, så det regner rigtig meget. Jeg ved ikke lige, om I kan høre mig for vinden, men jeg kan godt afsløre, at I kommer ikke til at kunne se mig sindssygt godt. Fordi jeg stiller min telefon, fordi jeg har ikke nogen med, så der er ikke nogen, der kan filme mig. Og jeg gør så, at det går sådan lidt hurtigt, så videoen her ikke bliver alt for lang. Så ja. Wait for me, I'm not far behind. I know that I can change. Remembering all of those nights beneath the window frame. Don't know why we keep going round and round in the same place. Can't decide. Live my life on the ground or in outer space. Okay, så jeg er blevet færdig med at ride. Jeg red ikke super lang tid, også fordi det regner sindssygt meget, man kan nok ikke se det. Men jeg var i hvert fald helt våd, og det er pony også. Og det var også lidt mig, der valgte, at vi ikke skulle ride mere. Og grunden til, at jeg ikke skridte af, det er fordi, jeg skal gå med ham helt dernede. Og det var også derfor, at jeg heller ikke skridtede sygt meget i starten, fordi der gik jeg også med ham. Så ja. Det er sådan lidt det før, at jeg ikke lige fik skridtet sygt meget varmt. Han var rigtig sød i dag. Der var sådan en gang, hvor jeg sagde sådan noget. Så satte han farten op. Så var han oppe i gear. Han var lidt langsom. Jeg skal lige gemme det her. Kom. Du er faktisk igennem. Undskyld, honey. Det er lidt svært at filme i, men jeg går med ham. Jeg skal lige have nogle grene for ham. Fordi det kan han jo ikke. Også da jeg gik med ham dernede, så han var dem der bor overfor os. Jeg tror de har fået gris. Så på et tidspunkt stoppede han bare helt op, og så kunne jeg ikke få ham frem. Så ja. Det er egentlig bare derfor at jeg ikke lige red super meget. Bare lige fældet og de andre heste, der løber lidt.
Men jeg tænker lige, at jeg skal få gjort nogle ting, som jeg tager noget af og lige faret efter mig lige kommet ind. Så vi gør det lige bare sådan her. Tusind tak, fordi I så med i den her video en dag i stallen med mig. Så hvis I gerne vil se nogle flere videoer af sådan en her, så lige husk at like og subscribe. Det er nemt, og det er fedt for mig jo. Så hej hej!